Elias Andersen, du skal med til Nykøbing Falster i morgen. For mange af vores seere er du måske ikke et så kendt navn. Kan du lige fortælle lidt om, hvem du er og hvor du spiller hen på banen? Jo, men normalt så spiller jeg for U19-holdet her i Esbjerg, og jeg spiller kant. Men du kan også spille lidt længere fremme, for eksempel som angriber, har jeg noteret mig. Ja, jeg spiller også nogle gange angriber, især når jeg har trænet med heroppe et par gange. Sammen med flere af dine U19-holdkammerater, så har du trænet med heroppe et par gange, som du siger. Hvor i består den største forskel egentlig i træningen med senior kontra ungdomsniveau? Jamen, den helt store forskel, det er jo det fysiske og tempoet i spillet. Tingene går noget hurtigere heroppe og noget mere fysisk hårdt også. Så det er den helt store forskel. Så må vi jo se i morgen, om det bliver til minutter i Nykøbing. Din officielle debut fik du jo faktisk i september sidste år i pokalkampen mod Nibe. Så man kan jo sige, hvis du kommer på banen i morgen, så vil det være i gåseøjne endnu en kamp til CV'et. Men hvad forventer du egentlig af kampen, og hvad skal du ind og bidrage med, hvis Lungi han vælger at sætte den? Jamen, jeg forventer, det bliver en god kamp, som bliver spillet på vores præmisser. Håber på nogle gode minutter, hvor jeg kan komme ind og vise, hvem jeg er som spiller, og generelt bare gøre det godt og få hjælp af holdet, der står bag mig. Ja, fordi hvordan har holdet egentlig taget imod dig og dine holdkammerater, når I kommer fra U19 og træner med her i hverdagen? Der er ikke noget at klage over. De er simpelthen så søde, og de er gode til at hjælpe og altid snaksalige.